klar til at løse spurtløb heroppe. Shit. Det drejer sig om. 3, 2, 1, drik! Klip for. Ah, det går meget godt dem her. Kom, giv dem en lille hånd. Kom. Ja, man skal drikke noget mere. Ja, omkring halvvejs vil jeg sige. Den bedste af dem er. Det tager tid, det her. Lad os give dem en hånd her. Ej, du giver ikke op. Det er bare drik. Kom så. Det der. Ej, det kan vi ikke finde os i. Kom lige. Kom. Ja, det finder vi os ikke i. Kom så. Ja, drik det. Kom så, min ven. Spanden er lige der. Bare rolig. Ej, nej. Ja, det er tak. Og der var en vinder dernede bagved. Ja, det er bare en vinder, der er også en anden og en tredje præmie. To, der har givet op indtil nu. Hvad? Kom så, Jonas! Du har ikke engang taget en tår af den cola der. Det der, det er bare ikke fair. Og der er stadigvæk en anden præmie. Og en tredje præmie. Hvis du skal brække dig, så tag lige skraldespanden foran mig, ikke? Kan ikke mere. Det er cola. Du lever da det en weekend, og du kan ikke mere. Ej, der skulle jeg melde mig til, jo. Der kunne jeg godt have banket. Sætter låg på igen. Ej, det er ikke særlig suverænt, det her. Det er altså... Lovely. Anden præmie, tredje præmie, måske ikke. Jeg tror, du har gode chancer. Han var jo så. Og en anden præmie heroppe. Tillykke med det. Giv mig lige en hånd. Kom. Lige en hånd. Alt hvad vi mangler, det er så en tredje præmie. Jeg tror, den kommer lige her. Meget sikkert. Lige nu. Sådan. Der var næsten ikke drømme med den. Yes, tillykke med det. Jeg tror lige, vi pakker det her sammen først. Sådan der.